Vi er nødt til, det er jo en masterclass det her, ikke? Så nu har jeg ligesom blameret mig som den første. Hvem der passer på få, du skal da gerne prøve at sige som Grace. Og vi har en mand her. Giv ham en hånd. Master, eller nu er jeg typer lige i omtræning. Jeg kan ikke kruse, ikke om tolv. Okay, og så dig, nu dig. Okay, helt stille. Er du stille? Tæt på mikrofonen, ikke? Fremragende. Der må være andre, der vil give det et skud. Lisbeth Olsgaard. Hvor har vi Lisbeth? Lisbeth melder forfæ. En fedt i forfæen. Nyan, skal du prøve en gang? Nyan, giv Nyan en hånd. Og Nyan, bare mikrofonen tæt på, ja. Du må ikke brække dig, siger han. Fantastisk præstation af Nyan Mo! Ja, vi må lige have, vi var med et par andre kandidater til de bare, eller deltager i masterklassen, fordi det er jo bare det, vi øver os bare lidt sammen. Vi er jo godt til mig en kvindelig deltager. Kan vi, det kan ikke passe. Mette, skal du ikke prøve en gang her? Ingstoftes stolthed. Ingstoftes stolte døtre. Lise, hun kigger meget langt væk, kan jeg se nu. Hun er næsten klar. Kom så, Lise. Lise. Sådan, Lise. Giv en stor hånd. Helt stille. Mikrofonen tæt på, Lise. Hvordan gør man? Du stikker fingeren ind, vibrerer med kinden, og så suger du luftet i lungerne, eller så puster du. Men suget er flottest. Fantastisk præstation af Lise her. Giv Lise en kæmpe hånd. Jeg tænker, vi kan godt lige nå en sidste træningsøvelse. Det er jo gratis træning. Hvem, er der nogen, der melder sig? Hvem er nogen ved næste generation? Er der nogen unge, lidt yngre hylere? Martin, så Martin Horn lige før, var han der ikke? Jamen, så tænker jeg, at nu er jeg japansk, så er det en avant-goût au Grand Tournoi de l'année prochaine. Je pense que maintenant tu vas nous démontrer tout simplement. Oui. Donc je vais faire le cochon amoureux qui cherche le miracle. Je vais vous mettre un peu dans le public. Ouais. Après, je fais... Qu'est-ce qu'il fait d'abord, tu dis? C'est pour amuser un peu le public. Alors il flirte un peu avec les gens. Oui, je fais comme ça. Så først vil han lave den flirtende gris. Et ensuite. Et après. Så vil han lave den gravide gris, som får børn, i qui donne du lait. Là, je vais faire la naissance, l'allaitement et la mort du cochon. Okay, så først en flirtende gris, og så grisen, der føder, grisen, der giver sine børn mælk, og så slutter han af med grisens død, som er den store finale. Mine damer og herrer, giv et op for Noël Jamais! Oui, je mets la bonne.
tout à l'heure. Au bout de trois mois, trois semaines, et mes bas. Fais comme ça. Le manque d'aide, c'est comme ça. Et vu, mais c'est de l'eau. Tu leur dis bien que c'est de l'eau. C'est pas vin, c'est une milk. C'est de l'eau, c'est comme ça. Vous avez vu? Et on finit par la mort du cochon. Alors, ça... final. Et le gris du cochon, ça. Yeah.